Velkommen til YouTube-kanalen. Mit navn er Egos Stumkanal. Her har vi IC3-toget. 52. 11'eren. Med røde dør. Og 54. 11'eren. Og røde dør. Og 50. 11'eren. Og 52. 17'eren med røde dør. 54. 17'eren. Og 50. 17'eren med røde dør. Husk at smide den video et dobbelt like, eller så ses vi bare i næste video herfra Aarhus Banegård 2019. Mit navn er Egos Stumkanal.